Jeg har lavet en serieforbindelse. Det vil sige, at inde i den her går der en brun og en blå ledning. Og den blå ledning går ind i kontakten og videre ud af på den anden side af kontakten. Det vil sige, at du skal tænde på kontakten, før der kommer strøm igennem. Hvor den brune, den går bare udenom og går igennem her. Det gør de begge to. Og så den blå går ind, der går to blå ind i her. Og den brune går igen bare udenom. Videre her, ind i den her lampe, og hvor den ene blå går ind i, og den anden brune går ind i. Det vil være det samme som på den her tegning. Den blå, som I kan se her, der kommer kun først forbindelse i, eller strøm. Hvis du trykker kontakten ned, så er der kontakt mellem dem. Og så går den videre her, og så det her, det er den brune ledning, som vises her. Og det giver kun, det deler de om strømmen i forhold til en parallel forbindelse. Der lyser de på fuld kraft, og det er fordi, at den blå går her, du tænder den blå, så kommer det i begge, går den blå i, og den brune går i begge. Fordi over på serieforbindelsen, der går den brune kun i den ene,